Goddag, Dine fra Versit Apps. I dag skal vi se på en app, vi har udviklet. Det hedder Signature App. Det er lavet samarbejde med et dansk firma, en partner, og bliver brugt op i Finland af firmaet Boliden, som er et mindre firma på deres laboratorium. Og det den gør, det er, at den simpelthen erstatter det tidligere papirarbejde. Vi har Signature her, 8 og 18, kan se de jobs, der er skudt ud på mobilen her. Vi vælger Skylab, verificerer, at de målinger, der er lavet, er korrekte. Dem vil vi gerne skrive under på, og det gør vi så ved at skrive en signatur her. Done. Ja, submitter. Submit the shipment successful. OK. Så kan vi gå videre og se, hvad har vi ellers. Vi har en log, hvor vi kan se de forskellige jobs, som vi har godkendt. Vi kan se accounten, Versit Apps, og vi kan se Boliden, som er brugeren 2013, og Sonac er vores danske partner. Vi kan så gå videre til shipment igen og vælge den næste. Der er allerede en underskrift. Den er rigtig. Submit. Ja, og successful. Godt. Det var Signature App, udviklet i versitapps.com sammen med dansk partner og brugt i Finland på laboratoriet.